Kære alle sammen. Det her det er jo ikke bare en fest. Det er også en fejring af, at jeg bliver 50. Og til at starte med, så vil jeg godt give en kæmpe stor bifald til min mor, der har lært mig så mange gode ting. Så mor, skal vi klappe af hende? I aften... Ulrik, hvad er der sket derovre? Okay. Jamen, fedt, men jeg fandt Holger. Nå, anyway. I aften, der skal I forkæles med alt det bedste, som vi kan hernede fra Seaside. Der kommer til at ske masser af sjove ting her på scenen. Der kommer til at ske nogle fede ting udenfor. Og til jer, der er lidt bekymret omkring sikkerhed, jamen der har vi fået forsvarets fregat. Og nogen kalder mig streetfood-kongen, og der er der selvfølgelig også kommet et kongeskib. Det ankom i går. Bare lige sådan for at gøre det lidt mere festligt, ikke? Men så skal jeg hen af jer, der skal fortælle lidt om aftens forløb, hvad vi skal spise og hvordan det ellers skal være. Er I klar? Vi er klar. Lad os lige løbe glasset for Jesper. Wow. Det er pretty... Undskyld mit franske. Fucking crazy det her. Ja, det er fedt, ikke? Det er virkelig fedt. Kæmpe ære for mig at være en del af. Mit navn er Oliver Tulberg. Jeg kommer til at være jeres lille konferencier i aften. Og guider jer igennem et vanvittigt program. Jeg vil ikke sige for meget. Skål! Ja. Skål! Og det er ikke med i morgen, Jesper Møller. Ja. For helvede. Jesper, tillykke. Jeg har glædet mig meget til dagen. Du har glædet mig meget til dagen. Vi er rigtig mange mennesker, der har glædet sig. Philip Bonar ad libitum. Østers budet er kommet ud, så hop forbi der. Det er top lækker. Nede i højre hjørne her, der har jeg allieret mig med Martin og Valdemar, som har legnet top lækker vin op til jer. Så gå ned og snak med dem og få et glas vin. Rød, rosé, de har det hele. Til at starte med, så har vi brødrene Hammervald i pulten. De sørger lige for, at vi bliver sat godt i gang. Og så vil jeg ellers bare introducere Alexander Dittmar, vores general manager hernede. Og han kan fortælle lidt om, hvad vi skal spise. Skål! Mange tak. Mange tak, og skål Jesper. Vi er på Seasides vegne rigtig glade for at kunne byde jer alle sammen velkommen her. Vi har glædet os utrolig meget og forberedt os, og nu skal den store aften stå. Jeg hedder Alexander, som blev så fint præsenteret af Oliver, og jeg står blandt andet også for maden her på Seaside, i samarbejde med vores dygtige køkkenchefer, hvor vi har 7 fantastiske køkkener. I skal tages igennem en lille rejse på, hvad vi blandt andet også kan hernede fra, og til at starte med har I fået lidt forskellige snacks nede fra Project Raw, der er vores køkken med primært råt, fisk og skalddyr, og der har I fået lidt tartar i nogle små croissanter. Så kommer der nogle blinis med snekrabbe. Jeg har lavet nogle små fra vores italienere, en Donna Regina. Har der været lidt små bruschetta med lardo. Og så senere hen skal vi have blandt andet hvide asparges og andre sæsonråvarer. Så vi glæder os meget til, at I skal tage sig igennem det. Maden kommer rundt af vores søde og dygtige tjenere, kommer de rundt på fadet, så det er bare om at tage for jer af retterne. På et tidspunkt, så er der ikke mere, men så sker der noget andet, og så kommer der lidt mere med. Så I kommer ikke til at gå sultne hjem i hvert fald, det lover vi jer. Efter midnat vil der også være en lille snack, så I kan danse videre med sådan en i hånden. Det sidste, jeg egentlig vil sige, er, at hvis man har nogen allergener eller andet, så er det bare om at tage fat på mig, så guider jeg i den vej, for det kan vi selvfølgelig også hjælpe med. Ellers vil jeg ikke sige så meget andet, end jeg er utrolig stolt også over, at I er her, og vi skal bare have den fedeste aften sammen. Vi glæder os til at vise jer, hvad vi kan. Og så mit sidste ord, Tobias og Freja og Gamma Tanker til Tilde, som er på hendes jordrejse, og så min søde kone. Vil I lige komme herop?
Det er jo det, som tiden er gået med. Og jeg kan sige til jer, at jeg er meget, meget stolt. Og som det er i dag, der er alle tre, der står her, og også Tilde, de er en del af det hele, som det vi går og laver. Og det betyder meget for en far. Jeg tror, den store tale, den kommer i morgen på vores bodega. Fordi den kan tage lidt, den kan også tage lidt sjove historier. Men vi skal have en god fest, og nu er musikken jeres. Jeg kan faktisk kun ét rigtigt jagtsignal. Det er det her. Det betyder holdt. Ja. Det første jeg spillede, det er jo bunderøvene fra Gresteds mange års venskab. Det er, har jeg talt efter, cirka 30 år siden jeg mødte dig første gang. Og på Græsted Kro, som ikke havde helt det samme kulinariske niveau, som man har på de steder, du efterfølgende har beskæftiget dig med. Men jeg kan huske den sommer, hvor jeg tror, du var nyuddannet kok, eller også var det bare sidste års elev. Det var i hvert fald en sommer. Mogens, han havde kronen. Det var ikke nogen stor gastronomisk oplevelse, som sagt. Mogens var Mogens. Jeg skal ikke sige noget grimt om Mogens, han er ikke blandt os længere. De sagde altid, jeg har lagt mærke til, Lars, han har altid splinter op under neglene. Jeg siger, hvordan kan det være? Jamen, det er, når han tømmer pengekassen om aftenen, sagde de så. Og jeg kan huske, at de havde en kok, som var sådan ret alkoholiseret, og hovedretten på Græsted Kro, det var stegdål og libitum med flødestuede kartofler. Og nogle gange, så var de simpelthen frosne indeni, hvis kokken ikke var i dagsform. Og så var der en sommer, hvor du kom derop, og så var det ligesom at være med i sådan noget reality-tv, altså Babettes gæstebud møder Græsted Kro. For så var der en sommer, og i virkeligheden var det måske kun 14 dage, hvor der var det mest fantastiske mad på Græsted Kro. Menukortet blev ikke lavet om, der stod stadigvæk flødestuede kartofler og stegte ål, men det var ret avanceret mad, og jeg ved ikke, hvad det hed. Det var dengang, man byggede maden oven på hinanden. Kan du huske det? Ja, ja. Det var sådan noget 80'er-flip, hvor alting blev bygget oven på hinanden. Men det smagte paradisisk, og det kostede stadigvæk kun de der 125 kroner. Og det var der, jeg mødte dig første gang. Og så har jeg kendt dig lige siden, og det sætter jeg enormt meget pris på, fordi du har altid været der, og du er en gudbenådet entreprenør, og du er en fantastisk klog fyr. Og jeg sætter meget, meget pris på dit venskab, og jeg sætter rigtig meget pris på, når vi har gået ture sammen, fordi du er simpelthen klog. Du er klog på livet. Jeg ved ikke, hvor du har lært det, men du er sindssygt klog på livet. Da jeg stoppede dit ene politiske projekt og skulle starte det andet og løbe modstand og sådan noget, så var du en fantastisk god sparring. Så du har været der for mig, og det vil jeg sådan set bare sige dig tak for, Jesper. Og så har det været imponerende at se, hvordan det vokser omkring dig. Og det er blandt andet, fordi du har den her helt gudsbenåede evne til at omgive dig med folk, som supplerer dine egne kompetencer. Altså, du har et fantastisk menneskeligt båndøje. Det er jeg ret imponeret over. Og hvis ikke du havde det, havde du da ikke kunnet få det her imperium til at vokse så stort, som det er blevet. Så jeg kunne også have valgt at sige en hel masse morsomt og en Trump-joke eller et eller andet, men nu tænker jeg egentlig bare, at jeg fra mit hjerte vil sige dig tak, fordi du er sådan en god fyr. Så kan vi måske, jeg kan købe et selv også, og så kunne vi måske gå rundt op i skoven i Græsted og træne. Det var helt
Nu har jeg jo set i 29 år, hvordan min kone har blæst. Så jeg skal jo se, om jeg har lært lidt. Det skal. Nej, skat, du må tage nogle egentlige undervisningstimer med mig. Også lige sige til dig, Lars. Om nogen, så ved jeg, hvad det vil sige at få hjælp. Og første gang, da jeg stod som lille svedig kok, og synes nogle gange, livet var lidt urimeligt over for mig, så går Lars op på talerstolen på museet, der var sundhedsminister, og så siger han bare, det er min ven, der står dernede. Og så var der sådan ligesom en tjek på det resten af tiden, der var på museet. Og sådan er det. Vi skal hjælpe hinanden, når vi har mest brug for det. Og alle jer, der er her i dag, I har altid været der for mig. Og der vil jeg bare sige tak. Jeg tror bare, det er tak. Så ved I selv, hvad det betyder. Så men godt, du kunne give mig et nyt projekt, så jeg kan ud og lave ulykker. Tak, Oliver. Går jeg igennem? Sikke en velkomst. I må godt trække tættere på. Og det er ikke på grund af min tale, men det er fordi, der kommer, som Oliver lige sagde, et andet akt, som har en lidt mere, hvordan skal jeg sige det, intim karakter. Så det kan måske godt for nogle af jer til at komme en lille smule tættere på. Det er mit store privilegie at være bestyrelsesformand i koncernen og være Jesper Møllers personlige sparringspartner på alle mulige måder. Så tak, og lige over Jesper. Så Jesper, jeg har skrevet en tale til dig, og jeg har jo lært af de kongelige. Den er klipset sammen, så hvis der går ged i den, så holder papiret værsen sammen på det ene. Kære Jesper, jeg vil starte med at sige oprigtigt og hjerteligt tillykke med de 50 år. Tak for invitationen. Tak for, at vi må få lov her i 3 dage at fejre dig på ekstraordinær, rigtig overdådet Jesper Møller Manøver. Det der, Jesper, med at fylde 50 år, det ved jeg om noget har ligget der rigtig meget på scenen. Og for dem af os, der er ikke så mange, men der er på stykker af os alligevel har jeg noteret mig, som har kommet over på den anden side af de 50, nogle også på den anden side af de 60. Og en lille spoiler alert her, altså, det er faktisk ret fedt at blive 50. Det er sådan der, man sådan for alvor bliver taget alvorligt. Der er nogen, der måske tænker, ja, den er god med dig. Det der 50, det er sådan 50%. Eller halvdelen, eller 50-50. Det kommer til at lyde som sådan en halvfesen kage. Og der er også nogen, der kalder det version 5,0. Ja. Det lyder som sådan en softwareopdatering, hvor alle tidligere fejl er blevet rettet, og så har man så fået en ny og bedre udgave med alle mulige features og detaljer. Det er jo noget pis. For det kan godt være, at softwaren den er blevet opgraderet. Hvis man kigger på hardwaren, så kan man måske godt tale om, måske det ikke er helt den samme skarpe opgradering. Men om ikke andet, 50, når jeg ser på det, så er det sådan, altså på en skala fra 1 til 5. Så er det en 5'er, hvor 5 er det højeste, og så er det gange med 10. Ikke? Hvad siger jeg så? Så jeg er rigtig tillykke, Jesper. Se Jesper, jeg har 2 gaver med til dig. Den ene gave, det er kongerigets stamsteder. Det er en stor billedbog med fotografier af stamstederne. Der findes en dedikeret til København, og så findes der en, der handler om kongeriget.
Og jeg tænkte, du skal have den med kongeriget, fordi for det første så ved jeg, at du er rigtig royal. Du elsker alt, hvad der er royalt, og derfor er det også en stor fornøjelse, at jeg netop, som så sent som i går, indstillede dig til ridder af Dannebrogsordenen. Jeg vil sige, du ved, at jeg også er en følelsesglad mand, og da jeg sad og skrev indstillingen og sendte den til vores erhvervsminister og til departementschefen for Erhvervsministeriet, så sad jeg faktisk med sådan en klump i halsen og tænkte, jeg håber virkelig det, jeg går igennem. Og jeg, med al respekt, da jeg læste det op, jeg havde skrevet om det, og hvert et ord er rigtigt, så tænker jeg, at der er nogen, der fortjener det, så er det faktisk dig. Og det der med, at Dannebrogsordenen og det der med at være royal, du er også nede i øjenhøjde. På nogle af vores utallige møder, der sad vi en tidlig morgen herude. Dronningemoderen, Margrethe den anden, der havde været over og inspicere kongeskibet. Og så kommer hun sejle over i chaluppen. Der er faktisk kun Margrethe og dig og mig til stede. Og så selvfølgelig lige ham, chalup-føreren. Og så siger du på Søderberg, vi går sgu lige ud og vinker til Margrethe. Så stillede Møller og Søderberg sig op og vinkede til Daisy. Og hvad gør Daisy? Hun smager fint tilbage og vinker til os, som om at det var det mest naturlige. Og Jesper stod og filmede sig helt sådan fra. Kan du se det? Hun fik sgu til os. Og det gjorde hun. Kære Jesper, tilbage til det der med kongerigets stamsteder. Måske når du bladrer bogen igennem, når du får tid til det, efter alle de flotte gaver, du har fået, så vil du måske tænke lidt på, at hvorfor er dine steder sådan set ikke nævnt? Og det er der et rigtig godt svar på. For det kan godt være, at vi overtager høvlen i morgen. Og høvlen, det er jo et symbol på de høvle, der blev brændt af ude på B&V. Så der har nok siddet rigtig mange mennesker der, som har arbejdet på B&V, og som har stået med en høvl, og har mistet en finger på det tidspunkt. Faktisk har siddet på høvlen i sin tid. Så det rører også mit hjerte. Men når vi taler stamsteder, Jesper, så er det jo en helt anden liga. Så er vi jo oppe og blande os med ting, som ikke bare er stamsteder. De folk, der går igennem, hvis vi tager Reffen, Bruns, eller Seasides, eller Storms Pakhus, så er vi jo oppe i nærheden af sådan noget med Kronborg og Tivoli og Bakken, for ikke at nævne, at der er noget, der hedder H.C. Andersens Hus. Og de brokkede sig gevaldigt efter, at Storms Pakhus 3 år i træk havde vundet årets turistattraktion i Odense. Jeg har det jo sådan, at hvis man vinder, så er det fordi, man er det bedste. Men H.C. Andersen, med al respekt for H.C. Andersen, og dem, der holder det gør jeg selv, de mente, at hvis man havde vundet 3 gange i træk, så blev man jo ligesom nødt til at blive sat i et guldbur. Og der har vi siddet lige siden. Vi bad så om, vi måtte få lov til at dele prisen ud. Det har vi heller ikke fået lov til. Men who cares? We are the best. Noget helt andet er, Jesper, det jeg skulle finde på en gave til dig. Og nu vil jeg sådan set gerne bede dig om at komme op på scenen. Så har vi et lille sag. Det er, at når vi to er de allerbedste, og vi slår alle andre ned, så peger vi at være par nummer 1 andet. Ikke? Hvem er det, vi er? Par nummer 7. Par nummer 7. Så jeg tog fat i vores gode ven, Jens Vækkerby. Det var ham, der skaffede os de brugte cykler. Vi købte nogle cykler for... Man er jo bæredygtig. Vi overtog nogle cykler for Tadej Pogačar. Jeg ved ikke om... Altså, han er rigtig god til at køre på cykel. Han er den regerende verdensmester. Vi har 2 af hans cykler, og den kører vi på. Og jeg har ikke kørt en tur endnu, uden der er nogen, der stopper mig selv brugerne, og så kigger de og siger, look at you, you're clearly not a pro. De siger, well, I am a pro, but not in cycling. Men alle vil mærke det. Jeg tog fat i vores gode ven, Jens Vækkerby, og så siger jeg, du fylder 50, og så siger du skal have en helt speciel gave. Så siger han, ved du hvad, det der med par nummer 7, det betyder også noget for mig. Der er en tidligere mangedobbelt verdensmester, der hedder Michael Mørkøv. Han har været par nummer 7 flere gange. Han har rekorden i at vinde parløbet i Danmark, 6-dagesløbet 3 gange i træk, i 9, 10 og 11. Han har adskillige verdensmester på titler på trøjen. Han har fuld plade, når vi taler OL. Han har både guldmedalje og sølvmedalje og bronzemedalje. Og det er rent faktisk, man lykkes, når man lige åbner en gang, så vi kan se, hvad der er i. Så har Michael Mørkøv. Jeg skulle hilse fra både Jens Vækkerby og Mørkøv og ønsker rigtig meget tillykke med fødselsdagen. Men Mørkøv trøje fra OL i Tokyo. Med par nummer 7.
med verdensmester. Jesper, jeg ved, at du er en mand, der kan købe dig til alt. Den der trøje, den kan man sgu ikke lige gå hen og købe. Så jeg synes, du skulle have noget specielt. Så rigtig hjerteligt tillykke. Og når du nu står samlet, og du er lidt royal, så er der kun en måde at råbe hurra på. Og det er et nifoldigt leve. Og det er 6 sådan halvlange, ikke fisen, halvlange. Og så skal de sidste 3 komme som piskesmæld. Er I med på det? Ja! Jo, men inden vi gør det. Elias. Hvad er det, du har i dag? Fødselsdag. Godt. Elias og Jesper, længe leve. Hurra! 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 Og Jesper, jeg har også lige tildelt en opgave med at introducere, hvem der kommer efter os 2 her om et øjeblik. Ja. Og det kan godt være, at det er mig, der er formand. Men det er dig, der er bossen. Ja! Og hvem kommer nu? Det siger jeg lige om lidt. Inden der sker lidt mere, så første gang jeg mødte Karsten, så sad han der og var meget ung og meget konsulent. Og det hele det kørte bundt på ham. Han havde også et kvaster på skoene og en eller anden tynd slips på. Men der var noget charmerende over Karsten. Og så spørger han mig sådan helt konsulentagtigt. Jesper, hvad kan jeg hjælpe dig med? Så sagde jeg til Karsten, du skal hjælpe mig med at gøre mig glad. Det har taget mig 12-13 år. Og jeg står her i dag på vores steder. Jeg er så stolt af at kunne vise den frem. Vi har fået skabt et medarbejderhold. Og jer, der har i dag, har været ved mig i rigtig, rigtig mange år. Jeg er glad i dag. Jeg har fået de der dårlige dæmoner ud af kroppen. Jeg er blevet en bedre leder. Og jeg hviler lidt i mig selv. Og det må jeg tage på godt og ondt. Men jeg er også meget stolt. Og der vil jeg sige, Karsten, du er min par nummer 7. For du har hjulpet mig. Tusind tak. Og så er det jo sådan, at jeg holder meget af dem, der har samme krop som mig. Så der kommer en stor overraskelse til jer lige om lidt. Mine damer og herrer, attention towards the stage. Jeg vil byde hjertelig velkommen til aftens første live sang performance. Hastig Rossen. Du er ude på
Jesper, tak. Tak fordi jeg måtte gatecrashe i jeres fest. Vi gør det igen. Det er simpelthen en fornøjelse at synge for dig og dine gæster. Altid, Jesper. Og jeg vil godt lige sige, den her sang, den er jo valgt af en helt bestemt årsag. Den der rejse fra dreng til mand, fra opvaskerdrengen i Græsted til den store direktør for det hele. Jeg vil godt sige, at jeg er faktisk lidt glad for, jeg tror, jeg har betalt en del af min hyre selv. Mig og min familie, vi kommer på Storms Pakhus hele tiden. Ja! Altså, hver gang vores unger får lov til at bestemme, hvor skal vi spise i aften? Storms! Fedt, ja. Så det er skønt at være her. Jeg har taget en par, sådan en håndfuld af mine yndlingssange, og nogen som ved, du også godt kan lide. Jeg ved ikke, hvis jeg skal lige høre, hvor jeg kan få en lille smule ved min egen vokal i den her. Der er lidt mere knaldpoint, der var i eftermiddags lydbrand. Det her, det er en hyldest til Elvis Presley. It's burning brighter somewhere. Gotta be birds flying higher in a sky more blue. If I can dream of a better land where all my brothers walk hand in hand, tell me why. Oh why, oh why, tell me why. The strength to dream, when everything is all, yeah, yeah. There's something about you, tak for det. Som det sikkert er blevet nævnt mange gange, det handler om en rejse. En fantastisk rejse. Og Jesper, du er stadigvæk på vej. Der er stadigvæk nye mål. Jeg kan mærke, der brænder stadigvæk en ild i dig. Så vi tager den her fra Bjørnebrødre. Sig til de andre, han er stadigvæk på vej. Vi starter med Mille Koda. Der er nogle hummer til stede også. Det er Disney, det her. Og Lille Bjørn. Sig til de andre, at jeg er på vej. Der vender ting, jeg skal se. Mit himmel er blå, men jeg er på vej. Og jeg glæder mig til det, der skal ske.
slører måske som månens blege skær. Tiden løber fra os, tager fra fjenden til. Herinde med sang. Herinde vi må have styrke som 1000 flammer. Det slører med skib som månens blege skær. Simpelthen kom op til mig for en times tid siden og sagde, at jeg er nødt til at sige noget til min far i aften. Så Tobias. Mange tak, mange tak. Vi tager den ud herfra. Det er håndskrevet med... For det første, jeg håber, at I alle sammen har en god aften, og den bliver kun endnu vildere endnu. Det skal I bare lige nu. Klap lige på det. Klap lige alle sammen. Klap lige. Nu starter vi lige med lidt. Jeg har skrevet ned her i hånden, hvis jeg kan læse det selv. Vi starter med at sige... Nå, far. Nu er du blevet 50 år, hvilket jeg vil sige for mit vedkommende, det er gammelt, men det er meget ung alligevel. Og min mor og min far, de fik jo mig, da de var meget unge også. Først at sige, du er meget ambitiøs omkring, hvad du gør. Altså lige selv. Jeg vidste ikke, at du fik gave. En tale, det er meget bedre. Pernille. Så... Hvad sådan står der her? Ja. Når du først har besluttet for noget, så skal det sgu nok lykkes. Det er jeg helt sikker på. Og det har du vist masser af gange. Der var jo engang en mand, der sagde, I have a dream that one day. Og nu fortolker han så til mig selv. Min far har altid sagt til mig, hvis man har en drøm, og tror nok på den, skal det nok ske. Og han sagde, hvad jeg har forstået som, I have a dream. I have a dream to be the king of the harbor. Klap lige på det, klap på det. Og man kan sige, King of the Harbor, have 3 af de største steder i København, der ligger ud til vandet i Københavns Havn. Det er der altså ikke mange, der har. Jeg tror, han er den eneste faktisk i København, og det ved jeg også, at han har.
det må vi ikke sige til ham så meget, fordi det kan han ikke have. Det er lidt svært, når han har så meget på, så må jeg sige. Det er lidt for godt til at være sandt, ikke? Men det er rigtigt jo, så det må man anerkende. Hvad står der? Kom lige her. Tag lige to alle sammen. Ja. Alle, der er her i dag, det er en grund. Det er kommunikationen, det er en ting. Den anden grund, det er jo så også fordi, at de synes faktisk, du er en god person. Mange af der i dag, det er gamle barndomsvenner. Datklub, jeg er herovre blandt andet. Som du har kendt siden Græsels opvækst. Så har vi de andre, der er nogle gode jagtvenner. Nogle andre, vi har kendt gennem blandt andet ridning fra min søster. Så er der nogle af mine venners forældre og mine venner. Folk gennem arbejdet. Og alle, der er her i dag, har været med til at skabe min far, som den her dag, både på godt og ondt, men også når lige at rette ind. Der er måske nogle steder, skal man tage lidt op, og nogle må trappe lidt ned. Det er der ikke lige behov for, men... Som vi alle sammen har lagt mærke til, han kunne godt lide nogle af skilles ud, hvor man er sådan der. Det er kun Jesper Møller, der kan tillade sig det der, hvor man siger, den er sådan godkendt, fordi nogle er det lige lidt i overkanten, men han kan tillade sig at gøre det. Fordi han er den, som han er. Han er meget perfektionistisk, så nogle gange er man sådan, det går nok, han siger, det går slet ikke. Det er en fejl 40 i hans hoved, hvor vi andre sådan der, det kan godt lige ændre på, det går nok, men sådan er det. Du er en ener jo, og jeg har lært meget af dig gennem tiden, og jeg kommer til at lære meget mere. Og nu er jeg jo den anden mand i familien, efter at desværre vores far, for han døde her for nyligt. Så nu er du øverste hoved og første hoved, og nu er jeg så nummer 2. Og nogle gange, når mig og min far vi vender til fodbold, jeg kan huske blandt andet sidst, vi vender til... Hvad fanden var det, vi spillede mod det, jeg husker? Jeg skulle et eller andet, der Champions League. Så kommer ind min fars navn på det der kort, hvor man får sådan en lille kort med kæde på. Der står der dit navn og hvor du er fra. Og så står dit navn også og sæde. Min fars navn står så Jesper med stort, Møller med stort, Tobias T står med småt, Møller står med småt. Han siger til mig, Tobias, næste år, måske når du bliver noget ældre, så bliver det måske vokset. Så står Tobias måske med stor. Og Jesper stod med stort, Møller stod med småt, men så sagde jeg til ham, når du bliver 50, så står Møller også med stort. Så nu er han fortjent, når man er ude steder, så kommer Møller også til at stå med stort. Så nu er han en safe choice, kan man sige. Det var lidt det, jeg havde på hjertet at sige. Jeg kunne sige meget mere, men jeg ved, vi skal hygges i aften. Og jeg håber, der kommer til at være masser af drinks, og jeg skal ikke holde jer tilbage. Det slutter klokken 03, altså senest, hvis de sidste kriger er på, og der ikke er stemning, så må vi drikke noget mere, ellers må vi nok videre. Men i hvert fald bliver til klokken 3, det bliver mere godt. Der kommer snart en ny gæst, vi kan introducere måske. Min far er også kommet op, det er ikke den gæst, det er så en anden. Selvom han sikkert har mange sjove ting på hjertet at sige. Så alle sammen, hvis jeg har noget i hånden, tag det op. Skål! Det er mit eget centrum, men jeg håber at sige meget kort ord, fordi vi har et travlt program, vi skal holde. Som I kan høre, så falder æblet ikke langt fra stammen. Og stå her i dag med mine børn, og så med min søn. Med vores søn. Det er... så bliver man stolt. Og Tobias, og Freja, og Tilde, min søde skat. Om nogen, så er I også med på en rejse. Fordi jeg har heller ikke været let. Så det her med at stå her i dag og kunne mærke den varme og den kærlighed, der er for jer af. Tak. Det der med, når man nogle gange giver den alt, hvad man har, og man bliver presset, man bliver... Ja, hvis det var gået galt, så ville vi bruge en papkasse.
Dem, der har prøvet det, det ved, hvad det handler om. Og nu står vi her i dag. Jeg er meget, meget stolt af mine børn. Jeg er stolt af min kone. Jeg er stolt af min mor og min far. Og jeg vil bare sige tak, Tobias. Du gør det godt. Alle sammen på med musikken. Giv en gas, mand. Vi hygger os i aften. Kom nu. Mega stolt af den her aften. Mega stolt af jeres engagement. Mega stolt af at se, hvor hjernedød folk har klædt sig på til lejligheden. Og vigtigst af alt, jeg har faktisk bedt om ikke at sige noget. Fordi rigtig gode venner. Det hele handler om, det er alle jer, der er med op i dag for at fejre. For at fejre Jesper. For at fejre Jesper. Og det, der var vigtigst for mig, var at se folk smile og få fyret noget krudt af ude i havnen. Og jeg kan fortælle jer, at jeg har arbejdet på det krudtshow de sidste 3 måneder, næsten i døgndrift. Først så fik jeg lavet en aftale med Apollo Fyrværkeri, nu får han også lige lidt reklame. Så fik jeg at vide, at Corny-skibet landede i dag. Så blev det aflyst. Så sagde jeg, fuck det, vi ringer til orlogskaptajnen for Corny-skibet. Så fik jeg fat i ham og fik lavet en aftale, vi fik lov alligevel. Fordi der 2 uger, så jeg på nettet, efter en snare ligger herude. Så sagde de, nu ligger der et krigsskib, nu må I heller ikke skyde af. Så ringer vi til Lars Løkke. Og så sagde jeg, træk tropperne hjem. Eller send dem tilbage til Guinea-bugten, eller hvad det lavede før. Kyoto Sai. Vi fik fat i orlogskaptajnen på Esben Snare, som gerne ville lægge til helt ude på yderkanten, så vi kunne se fyrværkeriet. Vi fik skubbet hele skibet 30-40 meter længere tilbage, så vi kunne se det, og vi kunne få lov til at skyde af. Og så har jeg holdt øje med en vejrudsigt, og det var så heller ikke med. Men nu har vi lige set, hvad der skete, og det var super fedt. Og udover det, så jeg også lige skynde mig at sige, jeg har overhovedet ikke gjort det alene. Det er et kæmpe stort hold, der har været bag at lave hele den her aften. Det er hele sin Seaside, det er alle kokken. Det er Oliver, det er Amalie, det er Alexander, det er hele holdet bag, som jeg fik så her omkring hele ærensholdet. Det er hele vores togklub og marketing, og det er alle, der har hjulpet til. Og det er rigtig mange mennesker, der har været med til at starte den her aften. Og vi skal bare finde mange sager, vi er overhovedet ikke færdige nu. Og det I skal vide, det her I ser her, det er fucking selvmade. Det er 2 af de bedste, der findes. Bum! I hørte det på chefen. Alex, vi snakker lige lidt med siden. Mine damer og herrer, det er nu kommet til aftens højdepunkt. Jeg vil gerne introducere jer for den næste akt. Benjamin Hav! Se dig dreje rundt dagen. Fuck at tage i byen, jeg vil kun træne. Kæmpe snit på læben, ligesom børnene har. Jeg taler ikke om kærlighed, jeg gør det bare. Hey, jeg sagde Benny, det er et træk. Fuld dag, min og Peter Benny på en træk. Benny håret, rockstar, paller på. Hvis du ikke vil lade mig leve, må du lade mig gå. Mod stranden var en, der var vind i mit hår. Men der dårligt bøber dem, og med mindre du går. Ligesom mindre og mere, nu er det mindre end nogen. Du ved, kærlighed går binde, lad os finde din mor. Det ligger tjent, man tager en pæn. Ikke for meget psykopat, sådan en ren sjæl. Nu er de faldet af psykosen, den er ubehandlet. Smutter faldet og så ud af landet med de nye Nick og Jay. Nye Nick og Jay. Du får lækker point med de nye Nick og Jay. Nye Nick og Jay. Se solen ned, kangen i de
Vi er nye liggende. Vi har aldrig dårlig dag. Jesper for vi klapper på Tobias til derfra, ja. Den mest fra Pernille. Ja. Solen den går ned, og dine øjne siger goddag. Er der kommet til, jeg ved, du er den dejligste boy her i byen. Hvis jeg venter, for jeg glemmer hvad du hed. Nogle folk de er spændende, nogle folk de har glemt kærlighed. Men du ved hvad det går, nok det går. Han har tjekket that fan, 2 glas vin og en hashtag. Brug at tage liv på at sige hvad du havde, men gider høre på det er du fandt svært i spændende. Nogle folk de har glemt kærlighed. Solen den går ned, og dine øjne siger goddag. Er der kommet ting jeg ved, du er den dejligste boy her i byen. Hvis jeg venter, for jeg glemmer hvad du hed. Nogle folk de er spændende. Den er god op i baren der, kan jeg se. Den er god. Den er helt god. Skål.